Så går vi i gang. Snatch pose for knæene. Flot. Muscle snatch. Langt hiv. Lidt langsommere. Kun opad. Yes, nemlig. Hold hoften og bliv ved med at hive op. Power snatch bold. Samme gode bane. Godt. Godt tryk. Og igen, ud med knæene og find trykket. Snatchbold. Yep. Hold overkom i vinkel og find trykket. Nydeligt, Rasmus. Kom igen. Power snatch. Samme flotte hiv. Jeg skal bare høre fødderne. Hivet er super. Fortsæt med det. Power snatch. Samme hiv, men grib den højt. Kom igen. Kom nu. Og igen. Slap af armene og find dit tryk. Smukt. Snatch. Samme flotte bane. Ja. Flow nu med armene. Du gør det rigtigt, men det går for langsomt. Du ikke lave nogen fejl. Hold overkroppen i vinkel og få trykket lige op fra hoften. Sådan. Og igen. Hold balancen i bunden. Samme god hiv, men vær helt tight i bunden. Og en sidste. Den skal være god. Find trykket og lad mig høre fødderne. Nemlig.